Sådan der. Jeg tror, jeg er i gang. Hey. Er du sikker? Nej, men... Inden den tæller ned. Nå, jamen så er den. Nå, okay. Endnu et klip sådan. Er du sikker? Jeg synes, jeg spiller bedst. Jeg synes sådan, jeg spiller meget bedre. Ja, det hele. Ja. I dag er det den store festaften. Ja, fredag. Ja, fredag aften i Torshavn. Vi har været her i en lille uge, måske. Ja. Men altså går byen ned. Vi kan se, der er et party her. Vi har cola, og vi har chips, men vi har ingen gæster. Jamen, det er ja. Og det har I jo selvfølgelig. Men hvad skal man med det, når man kan bruge aften på at redigere videoer? Og det er en lille fødselsdagsvideo til min mor, som vi har haft gang i. Så ja, hun har fødselsdag i morgen. Så det har været meget hyggeligt. Vi har spist lasagne. Ja, vi spiser lasagne. Og den er så fin. Og eftermiddagen blev brugt... Nej, morgenen. Den blev brugt på, at vi spillede i nonneskolen for nogle små søde børn, som tegnede, hvilket var helt vildt fedt. Og bagefter tegnede vi, mens de sang. Og det handler om en helt, og det handler om en trold. Og eftermiddagen, ja, der kom Hanus, som står bag på en CD, en levende legende på Færøerne, en folkemusiker. Og så har vi spillet sammen med ham hele eftermiddagen. Det er skide godt. Og det har været helt vildt fedt. Det er en magisk oplevelse. Vi havde et nummer, som vi gerne ville have ham til at synge på, og så havde han nogen, vi kunne spille med på. Det er helt vildt fedt og sjovt at prøve. Ja. Så er det en god dag. Skal jeg spille nu?